God dag alle sammen og velkommen til det her afsnit af Rosbergs Adventure. Formel 1-feltet er færdige med deres sommerferie, hvilket betyder, at Rosbergs Adventure er tilbage, og vi er tilbage på spa, ligesom det rigtige Formel 1-felt. Her er starten netop gået, og jamen, jeg får sådan en okay start med mod, det første rigtig skarpe sving her, og jeg får faktisk en rigtig okay start, jeg kommer igennem. Jeg er på 12. pladsen, dengang jeg kommer igennem første sving, og det må man jo sige. 10 placeringer på langsiden, det er rimelig okay, men nu skal jeg så til gengæld passe på, fordi at jeg har haft nogle problemer her ned mod den startmål langside, som de egentlig har, traditionelt har brugt i GT-løb, den der går ned mod Eurus. Og det kan man også se, at her der overlever jeg faktisk og kommer igennem Eurus, men derefter så ryger de. Så er der en masse, der kommer op forbi mig, og så videre. Men dog ikke så slemt, som jeg har oplevet tidligere, fordi det her, det er forsøg nummer 2 eller 3 eller sådan noget. Men det er det simpelthen fordi, at jeg blev godt og grundigt banket i Euros. Den var så heller ikke så god, den der. Det var Jenson Button, jeg lige var inde og ramme. Jenson Button, der er jo også skal i aktion den her weekend. Han skal i aktion nede i Super GT. Der kører 6 timers løb nede på Suzuka. De starter i øvrigt klokken halv, 6 om morgenen, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i at stå op og se det på den tid af døgnet. Men det kan vi altid komme til på det tidspunkt, fordi nu skal vi tilbage til Rosbergs Adventure. Og jeg er lige pt. Til at finde på elftepladsen, hvor jeg er lige bag ved Fernando Alonso. En kører, jeg har haft en del dueller med. Nu må vi så se, om jeg kan gå forbi ham. Det kan godt ske, det lykkedes. Det gjorde det faktisk, så kommer jeg op bagved. Ved Hulkenberg kan jeg også gå forbi ham, det kan jeg, men det ser ud som om, at han, der er meget kontakt, fordi at der lige var en arm, der viftede der. Men ja, okay. Og der kom Hulkenberg så forbi igen, og det gjorde Alonso også. Det er igen det her problem med mig og de her langsider, men lad os nu se, hvordan der var ledet sig, fordi jeg oplevede i hvert fald under kvalifikationen, at lad os sige det på den måde, jeg kom slingerne igennem Neurus, dengang jeg var ude og køre kvalifikationsomgangen, lige for at teste, hvordan der var ledet sig, hvor hurtig jeg var. Så der var jeg rimelig langt efter dengang jeg kom igennem med Rus, men jeg fik det hentet inden at jeg kom i mål. Specielt det man vel kan kalde den midterste sektor, der virker jeg til at være rigtig skrab. Nu er jeg så ude på anden omgang, og jeg er kommet op på 8. pladsen, og som I kan se, så skifter jeg stadigvæk mellem høj og lav med hensyn til benzinforbruget og sådan noget, fordi det ja. Jeg skulle ikke gøre det i første par afsnit, så nu må vi så lige se, hvad der er lige gået galt her, men ja, det gør jeg stadigvæk, og nu kan vi se, nu ryger jeg ned på 9. pladsen efter Sergio Perez, men jeg formår at komme op forbi ham igen, og jeg er flugs tilbage bag de to Williams, så må vi se, om det kan lade sig gøre at komme forbi. Det kunne godt lade sig gøre at komme forbi Valtteri Bottas, men det var åbenbart med kontakt, fordi at Rosberg, han kom til at lave faktor med armene, hvilket betyder, at der var kontakt, og masser, det gik lidt elegant med at komme forbi ham. Hvilket betyder, at nu har jeg så kun de to Red Buller, de to Ferrari'er og Lewis Hamilton foran mig, så må vi så se, om jeg kan hente dem også, men det skulle jeg da gerne kunne i hvert fald. Jeg gør i hvert fald, hvad jeg kan, og det her, den sektor, vi er i nu, det er den sektor med de svingkombinationer, hvor det rent faktisk har gjort det rigtig godt, så nu må vi så se, om jeg ligesom kan blive ved med det, eller om det skal ende med, at jeg simpelthen er for langsom til at tabe det her løb. Jeg ligger og kæmper lidt med Max Verstappen, og efter et par hårde dueller, så lykkes det mig faktisk at komme forbi ham. Så har jeg Daniel Ricciardo op foran mig, så må vi så se, om jeg kan gøre noget ved ham. Og foran ham, der har jeg så de to Ferrari'er og Lewis Hamilton, så må vi så se, om jeg kan gøre noget ved dem. Lewis Hamilton, han ser ud til at være stukket rimelig meget af, men ikke nok til, at han ikke kan fanges, hvis jeg får et frit gennemløb igennem den sektor der, hvor jeg er rigtig god. Jeg kommer ud på startmål lang siden, og skal til at begynde på tredje omgang, hvor jeg så er at finde på femtepladsen, men jeg ligger sådan og presser de her gutter, og nu prøver jeg så at se, om jeg kan gå indenom, og det lykkes mig at komme forbi Daniel Ricciardo og Kimi Räikkönen, hvilket betyder, at jeg har Sebastian Vettel og Lewis Hamilton foran mig. Det næste stykke tid er det dog langs. Ej, pokkers, der kom Kimi Räikkönen forbi igen, igennem Eurus. Jeg er bare ikke glad for Eurus, eller bilen er ikke glad for Eurus, men så er det godt, jeg kan hente en del ind i løbet af de næste mange sving, der kommer hernede, hvor det er lidt mere sving. Altså den måde, du tager svingene på, der har en betydning, og ikke så meget bilens power.
Jeg er allerede gået forbi Daniel Ricciardo igen, så skal jeg så op og fange de to Ferrari'er, og så se om jeg kan fange Lewis Hamilton. Ja, vi kan godt sige, at han har stukket en lille smule af. Nu bliver jeg sådan lidt holdt tilbage bag ved Sebastian Vettel. For jeg kan ikke rigtig komme forbi ham, hvilket betyder, at Hamilton, han tager det. Han kører lidt fra os, men der kan lykkes det mig så at komme forbi Sebastian Vettel. Og dermed er jagten sat ind på Lewis Hamilton, så må jeg så se, om jeg kan, hvor hurtigt jeg kan fange ham. Fordi jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, jeg kan fange ham. Spørgsmålet er så bare, om jeg kan fange ham på de rigtige tidspunkter, sådan, så det ender med, at jeg kan holde ham bag ved mig. Men nu må vi så se. Jeg henter i hvert fald en god bid ind på ham, men det er også de her, men det var sgu, det var en fornøjelse at have bilen i de her svingkombinationer. Fordi den var bare meget hurtigere, og der lykkedes det mig faktisk at komme forbi Lewis Hamilton. Så må vi så se, om han kommer og overhaler mig her på det her stykke op til den gamle busstop-chikane. Jeg ved faktisk ikke, om den nye chikane også hedder busstop, men den gamle busstop-chikane, som er det her stykke, vi er på lige nu. Det er også et sted, der har man godt nok set mange uheld, og jeg har godt nok også selv været involveret i en masse uheld, specielt i DTR Racing. Men det ser ud som om, jeg holder ham bag ved mig indtil, lige pt, så det var jo sådan set egentlig fint nok. Så må vi så se, om jeg kan blive ved med det, fordi at de næste par stykker, vi kommer til nu, det er der, hvor at Lewis Hamilton, han egentlig burde have en fordel. Men nu må vi så se, om han har det. Der kommer jeg lidt for langt ud, men og det burde jo egentlig betyde, at jeg fik et bedre udgangstræk, men det vil jeg ikke være så sikker på, så nu må vi så se, om jeg kan gøre noget ved ham, hvis han kommer og angriber indtil videre, så er der ikke rigtig, så er han ikke rigtig på vej, jo, der begynder han at komme, og han kommer rigtig stærkt, så jeg kan ikke gøre noget ved ham, han går op forbi mig. Ja, det gjorde han det gjorde han der, men han er forholdsvis tæt på, så nu må vi så se, om jeg kan gøre noget ved ham nede i de der svingkombinationer, hvor jeg har en fordel. Fordi at nu er jeg nødt til at være på ham, men jeg var præcis der omgang, så derfor så vil jeg også kunne skabe et større forspring. Og det kan være, at det lige er nøjagtigt af det, der skal til, for at jeg kan holde ham bag ved mig. Nu er jeg i hvert fald allerede gået forbi ham igen, og så er der ikke andet at gøre end bare holde pedalen i bund, og så se, om jeg kan blive ved med at udbygge et forspring til ham, sådan, så han ikke overhaler mig igen på sidste omgang. Fordi det, jeg er egentlig ikke så bange for, at han kommer og overhaler mig. Spørgsmålet er bare om, fordi det ved jeg, at han godt kan finde på at gøre. Spørgsmålet er bare, om han gør det på et tidspunkt, hvor jeg kan nå at slå tilbage igen. Det er sådan lidt det, jeg er lidt nervøs for, så derfor så vil jeg helst ikke have ham forbi op på stykket hen mod den gamle busstop-chikane, fordi at, ja, der er et sving tilbage, og jeg er ikke sikker på, hvis han kommer forbi der, at jeg kan dykke ind i det sving, så det sted, der vil jeg helst ikke have ham forbi. Men nu må vi så se, hvad det bliver til. Jeg er et godt stykke foran ham nu, og jeg var igen hurtigst i den der mellemsektor der, så nu må vi se, om jeg kan holde ham. Det ser i hvert fald sådan ud indtil videre. Der er ikke rigtig noget, der lige tyder på, at han kommer forbi mig. Hvilket er godt, fordi så kan han hente lidt ind på mig herude på de her langsider, men det skulle helst ikke være nok til, at han kan gå forbi mig, og så kan jeg så udbygge min føring igen, når vi kommer ned i de her svingkombinationer, hvor I har kunne se, at jeg har været rimelig god. Nu kan vi så ud på sidste omgang, og det er jo fantastisk. Så må vi så se, om jeg kan hive sejren hjem, og dermed udbygge min føring i det samlede mesterskab. En føring, som efterhånden er ved at blive på en pæn chat. På nuværende tidspunkt, altså inden jeg krydser målstregen, så har jeg et forspring på hvad må det blive? Det må blive 9 point ned til Lewis Hamilton, men det ville så blive udbygget med 7 point, hvis det her resultat skulle holde, og det satser jeg i hvert fald på, at det gør. Men jeg skal som altid nok lige, stillingen kommer til allersidst, og så skal jeg nok lige gå igennem resultaterne, når at, jeg krydser målstregen, sådan, så vi er sikre på at få det med, og jeg kan nå at få lavet en ordentlig afslutning på den her udsendelse, sådan, så det ikke bliver så forhastet igen, som det tit og ofte gør. Men jeg overlevede i hvert fald langsiden, så nu må vi så se, om jeg kan køre fejlfrit her til sidst. Hvis jeg kan det, så skulle der ikke være nogen tvivl om, at jeg snupper sejren, hvilket bare vil være cool. Så vil jeg i hvert fald snart være oppe på et forspring, hvor jeg ligesom kan have med det at gøre, fordi at, om ikke så længe, så kommer vi til, vi skal lige køre på Monza, men om ikke så længe, så kommer vi til Singapore, en bane, jeg ikke bryder mig om. Og derefter så kommer der en række andre baner, som jeg ikke rigtig. Jo, jeg kan godt køre dem, men jeg er ikke sikker på, at jeg er så hurtig på dem. Så derfor så er jeg ikke sikker på, at jeg kan hente ham igen. Så derfor så er det godt at have så stort et forspring som overhovedet muligt, inden vi kommer til de løb. Men nok om det. Det ligner i hvert fald, at jeg skal tage sejren her på,
på Spa, en bane, som jeg i øvrigt holder meget af at køre på, fordi jeg synes, det er en af de fedeste baner i Formel 1-feltet, og hvilket jeg i øvrigt ikke er den eneste, der gør, ved jeg. Det er en bane, som er elsket af mange, og hader det ikke så mange, fordi at det er en svær bane. Men jeg kommer ned til det sidste sving, som jeg kommer igennem det her, og så er det ud på starten mål langsiden over målstregen, og det blev så til en sejr. Så kan jeg så lige, mens vi lige ser Nico Rosberg jubel, så kan vi lige sige, at stillingen lige pt. Hedder Nico Rosberg på førstepladsen med 233 point, Lewis Hamilton på andenpladsen med 217, så kommer Kimi Räikkönen på tredjepladsen med 172, foran Sebastian Vettel på fjerdepladsen med 170, og så er Daniel Ricciardo, han er fortsat på femtepladsen med 115 point, og der har vi simpelthen stillingen, som den ser ud nu efter det belgiske Grand Prix. Næste gang vi skal køre, det er på Monza, og det er faktisk allerede i næste uge, så det bliver spændende at se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå der. En ting er dog sikkert, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at vinde og udbygge min føring. Men ja, det var slut på det her afsnit. Der er ikke andet at sige end tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med i næste uge og resten af sæsonen. Selvom at det fra i dag, eller selvom at når I ser den her video, så er det her spil jo faktisk allerede blevet for gammelt, fordi der er 2017-udgaven udkommet. Men jeg håber, I vil være med at se den her serie alligevel, fordi jeg nyder at lave den serie, og jeg agter at køre hele sæsonen ud. Så jeg håber, I vil se med. Tak fordi I så med den her gang i hvert fald, og vi høres ved i næste uge, når jeg er tilbage med Monza-udgaven af Rosbergs Adventure. Hej hej.